Videre til majoren, men det bliver ikke den første, du har været til. Ud af alle de majors, der har været, hvad er så dit yndlingsøjeblik? Ja, for mig at se, så er det at vinde majoren i London, fordi det var min første major win, så ja, helt naturligt, så er det nok den, jeg husker mest og husker mest tilbage på, fordi det ligesom var den første gang, jeg vandt major, så ja, det er helt sikkert det største moment for mig. Tænkte du dengang, da I gik ind i playoffen, at vi kommer til at vinde? Nej, det tror jeg aldrig, man tænker, når man går ind i playoffs til en major. Man kan godt have en følelse af, at man står stærkt, men derfor ved man også godt, at der kan ske alt til en major, og man kan aldrig blive så sikker på, at man har vundet noget, før man faktisk står med guldet, så ja, vi fokuserer på det, vi var gode til og er gode til, det er at fokusere på en kamp ad gangen, og så ja, et point ad gangen, og så ligesom gøre, hvad vi kan for at vinde, og ja, man kan sige heldigvis, så lykkes det. Holding it now, and there is it. It's just out of Flamey. It's not going to happen. Astralis have won the Face at London Major. Min yndlingsmajor var helt sikkert, da vi vandt den første major mod VP. En runde, jeg vil highlight, er måske det clutch, jeg laver 1 mod 3, hvor jeg har 1 HP tilbage. Og en rimelig vigtig runde for, at vi kommer tilbage i overpasskampen og ender med at vinde det map, for at vi kommer over på train og vinder den også. Ja, jeg står egentlig i en mega dårlig situation, men får det bedste ud af det, og de dummer sig måske lidt at gå 1-1. Men jeg isolerer dem og vinder rundt. Jeg kan huske, at jeg sad rigtig rart i stolen lige efter jeg havde vundet den her clutch. Jeg havde den der vippefunktion på den. Jeg chillede bare lige efter runden. Ja. Men jo, jeg tror kammeraterne på holdet, de råbte og skreg lidt efter den her runde. Den var totalt vigtig. Og næsten unwinnable, men I did it. This is not easy. Bialy way out in the open. He gets shot down. Semnix with the 1-on-3 clutch. Oh my god. 1 health left. What a god. You just did what we all thought was impossible. Jeg tror, at det må være Kultura på Mirage B med Avin, hvor han starter med at skyde en, og så laver det berømte jumpshot, hvor han får 2, og så en 4 igen ekstra med no-scope. Det var bare et vildt play. Det var ligesom første gang, man så det. Han startede ligesom en slags ny trend for alle, der lige skulle prøve at se, om de kunne gøre det samme. Og så det startede ligesom deres comeback, hvor de så endte med at vinde kampen. Så det må være mit highlight, ja. Mit yndlingsøjeblik, første major, 14-14 runden på train mod VP, hvor vi vælger at rush udenfor. Det så man ikke rigtig dengang, og det var nogle ordentlige balls, der var på spillerne, at de turde gøre det i så vigtig en kamp, og så vigtig en finale. Det er jo klart, at jeg synes jo, de fedeste momenter er dem, der omhandler os selv. Der er selvfølgelig også nogle stykker at vælge dem, så uden at være for smart, men ja, helt klart. Jeg synes, det var. Jeg har altid godt kunne lide taktisk klog til os, og ikke været så fan af sådan individuelle flotte præstationer, selvom det selvfølgelig er rigtig fedt også. Så synes jeg klart, det er fedest at se en høj performance. Unbelievable for Glaive to actually go for this call. The bravery it takes to make that kind of aggro play when everything is on the line here. Mit favorit major moment er helt klart Devices 3K USP op for højt på train. Han har 3 OP, der er 3 modstandere, og han har 3 kugler tilbage i USP'en, og han formår at vinde runden alligevel. Og det var en super vigtig runde mod, hvis jeg husker rigtigt, det NRG. Det var iskoldt i hvert fald. Altså, han har roen der i det moment, det kan jeg helt klart respektere. And now it's all falling apart. Oh no! Oh my lord! That can't possibly be real! Det må være det, hvor vi havde mistet min far. Det var i Katowice i 2019. Så det var nok den bedste. Følelsen af at have gjort noget, hvor vi måske ikke havde spillet så godt op til, og jeg havde selvfølgelig en personlig krise, hvor det var, man siger, når man går igennem sådan noget. Så det tror jeg har været det. Det var meget specielt, altså jeg var mega stolt, og jeg var kommet ind i den her fokuszone, hvor alting ligesom bare var lige meget, ikke lige meget, men hvor vi ligesom bare gjorde alt vores bedste for at spille vores bedste, og jeg prøvede at lade være med at tænke på det, og komme ind i den her zone, hvor jeg egentlig ikke tænkte på det, og så lige pludselig, da vi havde vundet, så havde vi opnået det, som jeg måske egentlig gik og håbede på, var det, jeg havde gjort både for mig selv, men også for min far og for alle vores fans. Ja, det var ret vild oplevelse at kunne lægge det så meget til siden, for så at gå hen og vinde, og så bare lade det falde ud over det hele igen bagefter. Ja. Walk in the smoke, Glaive. He'll only punish one, but it's just aerial to find, and it's done!
Jo, kom nu. Det kunne være mine børn, jo også. Kunne det det? Gammel jeg er. Og hvor gammel føler du dig, mand? Rolig, Peter. Jeg bliver 29 til marts. Ja. Hvor gammel er du, Andreas? 26. Okay, så Jeg er tidlig ude.